Jeg vil fortælle lidt om mig selv, min fortid, min heste og alle mulige ting. Lidt om min sygdom. Ja, så hæng på. Jeg er født og opvokset i Ribe, Danmarks ældste by, hvilket altid har været en form for hjemby for mig, også selvom jeg da blev ældre og flyttede lidt ud. Jeg har haft meget tilknytning til Ribe. Jeg startede med at ride, da jeg var 8 år. Jeg ville egentlig gerne starte, da jeg var 6, men det måtte man ikke dengang. Så der red jeg over ved det, vi kalder Gurli Anders på den gamle gård. Og vi havde det sjovt derovre. Dengang var der ingen ridehal, så det var bare udenfor, om det var sommer eller vinter, regn eller hvad det var. Det var bare afsted derudad. Hårdkåre ridning, men hold op, hvor var det sjovt. Et par år efter, der fik de købt en gård, Gurli Anders, hvor det så begyndte deres rideskole, SVK. Og der kom der faktisk også en ridehal, så det var lidt vildt. Det var vildt fine forhold. Så ja, det var egentlig der, det hele startede. Da jeg var 11, der fik jeg min første pony. En etterpony på 1,47. Hun var halv ungarn og halv araber. Helt hvid. Meget smuk pony. Meget skøn pony. Efter jeg havde reddet hende et halvt års tid, så blev hun sparket ud på marken af en anden hest. Hvorved at der så gik en fli af hendes hase et eller andet sted. Som gjorde, at jeg kun kunne skridt på hende. Og vi forsøgte et halvt års tid faktisk der for at få hende bedre, men det blev aldrig bedre. Og dengang kunne man ikke så mange ting, som man kan i dag, så hun blev desværre aflivet. Så var jeg ved at være 12 år gammel, og jeg fik min første dansk varmblod på 1,65. En fuldblod på 4 år gammel. Hun var, jeg ved, berider 1 måned, skal vi sige cirka, inden jeg fik hende. Bare lige for at være sikker på, at hun ikke smed mig hele tiden. Men og så hoppede jeg altså op på hende, og så begyndte jeg bare at ride hende. Hun var en skøn hest. Det var en, jeg kunne stole 100% på. Og selvom hun var så hissig, som hun var, altså hun kunne begynde at svede bare ved at se forhindringer, så er jeg aldrig nogensinde faldet af hende. Altså aldrig. Hende kunne jeg ride uden sadel og bare afsted derudad. Altså det var lige meget. Det var rigtig fint. Derefter der fik jeg en holsteiner på 1,75. Kanon springer. Hun var så kun 4 år gammel, tror jeg. Ja. Og hende avlede vi så et følge på også. Som jeg også havde. Indtil hun var 4 år gammel, tror jeg, så solgte jeg faktisk hende også, fordi så var jeg ved at være 19 år gammel, og jeg havde fået en kæreste, og skulle allerede ved at stifte familie på det tidspunkt. Så på det tidspunkt blev jeg simpelthen nødt til at stoppe med ridningen igen, da jeg var gravid. Så havde jeg en pause, indtil jeg var cirka 25 år gammel, hvor jeg fik 2 dejlige børn. Hvilket jeg ikke fortryder nu, at jeg er blevet sådan en tidlig mor. Da jeg er så handicappet, som jeg blev, så ville det have været forfærdeligt for mig at have mindre børn hjemme nu. Så det er skønt. Der flyttede mig og min daværende mand på en nedlagt landbrug sammen med børnene. Hvor jeg så begyndte at få heste også. Det var lidt forskellige heste, jeg fik, både fra dansk varmblod til haflinger og en pony til min datter selvfølgelig, og alle mulige underlige ting og sager, som jeg red og fik solgt igen, og red lidt den anden en og solgte det igen. Der var selvfølgelig nogen, jeg ikke solgte, men der var en del af dem, jeg solgte til lidt mere, end jeg havde fået købt dem for. I 2006, der fik jeg avlet min, på daværende tidspunkt, sidste dansk varmblod, Monique. Skøn hoppe af springafstamning. Jeg var der springe 1,40 på moren. Og så tog jeg sådan ikke mere, så var det for højt.
Så gik jeg igennem en skilsmisse, hvor jeg flyttede tilbage til Ribe, hvor jeg også havde Monique med tilbage. Med mine 2 børn. Jeg var under uddannelse. Monique, hun var en aktiv kvinde. Teenager på det tidspunkt, 4 år gammel. Havde meget energi, der skulle bruges. Så derfor skulle hun også gerne rides hver dag. Og det kunne godt være svært at få til at hænge sammen med 2 børn og studier og det hele. Så jeg valgte faktisk at sælge hende, hvilket var meget, meget svært for mig. Men hun kom hen et godt sted, så det var jeg glad for. 2012 der blev jeg færdig med min uddannelse som socialpædagog. Og i mellemtiden der havde jeg fundet en kæreste i Holland. Så mig og mine børn vi flyttede til Holland og boede dernede i 4 år, hvor jeg arbejdede som socialpædagog også dernede. Børnene gik på hollandsk skole, eller international skole var det også. 2016 flyttede vi tilbage til Danmark, hvor vi købte en rimelig stor bygning i Sønderjylland, som vi så startede med at lave til et vandrehjem. Så jeg var fuldtidsarbejdende som socialpædagog, og ved siden af havde vi et vandrehjem kørende. Det var meget sjovt, og det var meget arbejde selvfølgelig, men jeg har lært rigtig meget af det. Der var også for eksempel nogle måneder, hvor vi havde besøg fra 19 forskellige lande for eksempel. Altså, det var ret vildt at tænke på. Men alt det kultur, det var sjovt at opleve. Så i 2019, der kom jeg ud for en arbejdsskade. Arbejdsskaden består egentlig i, at jeg arbejder med udviklingshæmmede med en psykiatrisk overbygning. Hvilket er meget spændende. Jeg har altid været vild med det arbejde. Det er nogle gode udfordringer. Men der var lige en herre på lige omkring 2 meter, der var lidt mere udfordrende end andre. Som kunne også være udadreagerende, både verbalt og fysisk. Og han fik så fat i mig en dag i min højre tommelfinger faktisk kun. Som gjorde, at man lige her præcis 2 sekunder til at tænke om, hvad gør man? Altså, der var mulighed 1, det var, at man kunne tage den anden hånd frem og få den løsnet. Men han var klar med den anden hånd til at tage den anden hånd også. Så det var ikke nogen plan. Plan B, det var så, at man kunne trykke på knappen. Vi har altid en nødklap, sætte ned rundt om halsen, som tilkalder andre over telefonen. Men der ville jo gå mindst 30 sekunder, inden der er nogen, der kom. Og jeg var ikke sikker på, at jeg havde 30 sekunder. Så derfor gik det på en plan C, og det var simpelthen, at jeg klemte rundt om hans hånd, og så vred jeg både hans hånd og min hånd hele vejen rundt, og så slap han. Og så gik jeg selvfølgelig ud, og så fik jeg lige noget vand på min håndled og min tommelfinger, fordi jeg kunne godt mærke, at det ikke var så godt. Man kan sige, for mig er det lidt underligt. Altså lige præcis denne borger, hans liv reddede jeg faktisk et par måneder inden næsten. Da jeg fandt ham på gulvet en morgen, jeg kom ind på arbejde, hvor han havde lagt der næsten hele natten, hvor han kom direkte på intensiv og var faktisk lige at komme i respirator og ting og sager. Så det, at jeg faktisk reddede den mand, der gør den dag, at jeg sidder i kørestol og bliver så handicappet, det er lidt surrealistisk, at det kan gå sådan. Men sådan er livet nogle gange. Det er ikke altid fair, men man må lære at leve med det. Efter jeg fik det der vrid, så gik der længe, hvor jeg var halvvejs sygemeldt fra af og til og på, og hvad det kalder sig. Min smerter blev værre og værre, stærkere og stærkere. Jeg kom rimelig hurtigt på morfin. Det hjalp lidt, men ikke ret meget. Og i hele 2019 var der ikke nogen, der kunne finde ud af, hvad der skete med mig. Og faktisk en del af 2020. Det var først, da vi tog kontakt til min svigerforældres håndkirurg. Ham sendte vi til alle scanningsbilleder, MR-billeder og alle mulige andre ting, og forklaringer på, hvordan og hvorledes det var. Hvor han så ret hurtigt bagefter vendte tilbage, om det ikke var CRPS, kompleks regionalt smertesyndrom på dansk.
Så ja, ud fra det, han havde sagt lægen, så gik jeg til min egen læge, og så spurgte jeg ham, om jeg ikke kunne få en henvisning til en neurologisk afdeling i Esbjerg. Og det fik jeg rimelig hurtigt. Ingen problem. Og da jeg så kom ind til lægen, der kiggede han på mig lidt, og jeg havde selvfølgelig taget papirer det ene og det andet med forklaringer. Og fordi, ja, der var ikke nogen før, der helt har kunne forstå, hvad der sker med mig og med min hånd. Og så siger han så ret hurtigt, at jeg tror lige, vi skal fat i en anden læge. Og han prøver så på at kontakte en, der hedder Karsten, men Karsten var så uheldigvis lige taget hjem på det tidspunkt. Men han sørgede for, at jeg fik en rimelig hurtig henvisning til Karsten, som er overlæge på CRPS Center Syd. Så 7. august 2020, det vil sige over et år efter, at jeg har fået min arbejdsskade, kom jeg for første gang ind til Karsten, lægen, og en ergoterapeut, der hedder Charlotte, virkelig sød. Og der går ikke ret lang tid, før de kigger på hinanden, og så er de faktisk godt enige om, at det er CRPS, jeg har fået. I mellemtiden havde jeg læst en del om CRPS, og hvad det var, og kunne godt se, at det var en sygdom, man egentlig ikke ønsker at få, fordi den er meget, meget smertefuld, blandt andet. Men bare det der med, at jeg har været så meget fortvivlelse i så mange måneder, om at hvad er det lige, der sker? Hvorfor er der ikke nogen, der kan finde ud af, hvad der er galt med mig? Det var en total lettelse simpelthen, da de sagde det, at jeg faktisk begyndte at græde. Jeg græd faktisk af glæde for at få den nyhed, at der faktisk var noget alvorligt galt. CRPS, det er en nervesygdom, som kan ramme folk, der får en traume. Det vil sige, den traume, jeg har fået med min hånd. Eller man kan også få den ved en operation. Det er lidt forskelligt. Og rammer gerne mest kvinder over 40 år, faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig. Så ja. Men normalvis så CRPS, den kan godt sprede sig, den kan godt flytte sig og sådan ting, men den er normalvis rimelig styrlig, skal man sige, på den plan. Altså jeg kom hurtigt i behandling, både med TINS og med medicin og med behandlinger og chiliplaster og bedøvelsesplaster og alle mulige underlige ting, de nu kunne finde på. Men min CRPS, den synes jo ligesom, at jeg skulle have hele turen, tror jeg. Så gik ikke ret lang tid, så kunne jeg begynde at føle akkurat det samme smerte over med venstre hånd. Hvilket jeg synes er meget underligt, fordi venstre hånd har jo slet ikke været beskadiget. Men det er simpelthen fordi, det går fra højre til venstre, og den spejler sig simpelthen. Og det er akkurat det samme smerte derovre. Akkurat de samme steder. Et halvt års tid efter det spredte til venstre, der begyndte jeg at føle nervesmerter i resten af kroppen. Altså nakken begyndte det at brænde og stikke, og jeg blev klippet korthåret, fordi at når jeg badede, mit hår gjorde så ondt på ryggen. Eller ikke helt kort, men klippet kortere. Lige nu bader jeg faktisk med sådan en slags t-shirt på nakken, fordi mit hår ikke skal røre mig, når jeg bader. Og fordi at vandet, det faktisk gør ret ondt, når det rammer ryggen. Jeg fik nervesmerter på maven også blandt andet. Og så for at det ikke skulle være løgn, så synes hun så lidt, at hun skulle ned og hygge sig ned ved benene også. Så den fortsatte sådan, så jeg gik først ned til højre ben. Og derefter så fortsatte ned til venstre ben, hvor den så heldigvis ikke blev så slem. Og det er det, der gør, at jeg har dystoni nu også, aldoni og alle de underlige ting, man nu får, når man har CRPS. Som I kan se, så hele mit venstre knæ, den peger faktisk indad. Så går længere ned, peger med foden i en helt anden retning. Og helt op i hoften er det faktisk også galt. Derudover kan jeg ikke få min knæ helt ned, som man kan se. Mit ben, højre ben, er helt klart blevet tyndere, på grund af, at jeg ikke har så mange kræfter i den. Hvis jeg bare lægger et lille tryk på her, så påvirker det utroligt meget min muskel. Nu skal jeg lige til at slappe af igen. Lige. Ja.
hvis vi så går ned til mine fødder, så herfra ser det jo ret fint ud. Fine fødder. De kan blive røde, de kan blive hævet, og det gælder især den højre. Men hvad jeg har mest problemer med, det er nok, at min fod er blevet så skæv på grund af min nervesygdom. Som I kan se, så er det faktisk, ja, du kan faktisk få der er god plads hernede. Så hele vristen, den brænder faktisk indad. Det resulterer også i, at det hele bliver skævt, jo ikke. Og jeg går egentlig kun på ydersiden af foden hele tiden. Det er noget, min fysioterapeut han øver mig i hver eneste gang. Han har prøvet på at rette den op, faktisk begge to. Den anden er ikke så slem, der er der kun lige lidt. Men det træner han. Men om der nogensinde kommer helt ned igen, det tvivler jeg godt på. Men vi gør et forsøg. På fødderne har jeg også Altoné. Det er inde i svangen, hele svangen her, og det er på begge sider, men værst på højre. Der har jeg svært ved berøringen, og har derfor også haft meget svært ved at have strømper på og sko på. Det er noget, jeg træner, men det er ikke noget, der kommer nemt. Men jeg gør det, og det gør ondt, men sådan er det bare. For jeg der ikke ved, hvad Altoné er, det er simpelthen sådan, at meget lidt berøring, det gør simpelthen så ondt. Det kan bare være en finger, det kan være vindpust, det kan være vand, det kan være et stykke tøj, det kan være et stykke ledning. Alt, der egentlig næsten ikke rører, men alligevel rører, det gør hammer ondt. Altså det er virkelig, virkelig slemt. Så er det faktisk bedre med noget, der trykker fast, når det nu skal være. Ikke fordi det er rart, men det er bedre. Jeg har også flest nervesmerter, der går helt gennem foden, selvfølgelig så op til knæet. Jeg har også i resten af kroppen, men det er mest det stykke, der er værst. Jeg har også det, jeg kalder lammelser, eller det er lammelser. Og det er normalt også fra knæene og nedad. Som jeg sidder lige pt, fordi nu er det sættet stille i en lille minuts tid. Så er der faktisk ikke ret meget følelse ude i mine fødder. Jeg kan føle, at det gør ondt, jeg kan føle, at det sviger, jeg kan føle, at der er på knive, der stikker igennem nogle steder. Men derudover, så er der ikke rigtig nogen reaktion op til hjernen. Jeg kan ikke engang stritte med en stor tog, hvis jeg vil det nu. Og det sker bare så hurtigt, så snart det sidder stille, så sker det. Den eneste gode ting er simpelthen ved det, er, at mine lår, de er meget sjældent har den der lammende fornemmelse. Så tit, hvis jeg sætter mine lår i gang, altså min hjerne kan godt sætte lårene i gang, og så kommer benet. Men det kræver ofte, at jeg skal have min lår i gang, og derfor er der også mange ting. Det lyder underligt, men det kører lidt på reflekser. Ligesom når man siger, at når man lærer at cykle, så kan man bare det. Det er lidt ligesom at gå. Jeg kan godt gå egentlig uden at føle mine ben nogle gange, hvor jeg egentlig bare ved, at det er lårene, der gør det, og resten følger bare med, fordi det er simpelthen sådan, de plejer at gøre. Men det er ikke altid, fordi jeg kan mærke dem derude, og det er en vild underlig fornemmelse. Men jeg er bare glad for, at jeg kan gå. Og jeg er glad for, at det jeg kan gå, og jeg bliver ved med at øve det. Holder det ved lige, og det skulle også gerne blive mere, hvis jeg kan. Jeg kan mærke, at siden jeg startede med at ride, så kan jeg faktisk, jeg kan ikke gå længere, men jeg kan gå mere stabilt. Jeg skal ikke hænge op ad væggene mere. Så selvom jeg har de lammelser, så kan jeg godt.
Derud har vi jo så egentlig mine hænder, der er CBS, begge hænder. Jeg har flest nervesmerter i hænderne, men det går faktisk helt op fra albuen af og ned, for jeg har berøringsproblemer. Derudover så mine hænder, de kan ikke strække sig mere end det her. Det gælder faktisk begge hænder. De kan heller ikke bøje sig helt. De kan ikke komme længere sammen end det her. Så det kan godt give mig en del problemer med mange ting. Jeg kan ikke holde fast i ting, jeg taber ting. Derudover kan mine hænder ikke holde til for mange rystelser, især ikke små rystelser. Bilture kan være forfærdelige. Der er gerne puder med, for at tage noget af stødene derfra. Derudover har min nervesygdom gjort, at min hud er blevet anderledes, og det gælder fra håndledet af og herop til. Det er simpelthen blevet næsten sandpapirhud. Kan man ikke se, men det er meget ro. Og på hænderne er det især tommelfingermusklen. Det var her, det egentlig skete, skaden. Og lidt tommelfinger, men tommelfingermusklen er der ikke nogen, der rører. Ikke engang min egen mand, han får lov til at røre dem næsten. De er så... de gør så ondt, at selv om natten, hvis der er noget, der rører dem om natten, så vågner jeg for at tage det af. Og så fryser det, så skal det ind under dynen igen. Så kommer det til at røre igen, så skal det af igen. Og sådan kan det køre meget om natten med, at jeg hele tiden skal have dynen på, fordi det bliver for koldt, men jeg skal også have den af, fordi det simpelthen gør for ondt. Jeg kan godt gå, og jeg kan ikke gå så langt. Nogle gange kan jeg gå længere end andre, det er meget forskelligt, før det bare siger stop. Derfor har jeg kørestol. Jeg har elektrisk kørestol, fordi jeg kan ikke bruge hænderne til at komme fremad med. Især børn synes, det er lidt underligt, at jeg sidder i kørestol, når jeg kan gå. Jamen, hvorfor kan jeg gå, når jeg har en kørestol? Og hvorfor bruger jeg en kørestol, når jeg kan gå? Og det er lidt svært at forklare nogle gange, men jeg forsøger selvfølgelig på bedst mulig vis at gøre det. Hvis jeg skal prøve at forklare lidt nervesmerter. Nervesmerter er ikke bare nervesmerter. Nervesmerter er mange forskellige slags smerter. Helt fra det yderste nervesmerter på huden til indre knoglesmerter til indre nervesmerter. Nervesmerter kan man faktisk... jeg kan mærke, om det er for eksempel en urtekniv, der kører gennem min fod, eller om det er en brødkniv, eller om det er en kødkniv. Jeg kan lige præcis mærke, hvor stor den er. Hvor skarp den er, kan jeg faktisk også mærke, om den går lidt sløvt igennem. Og lige præcis hvor den er henne, kan jeg også pege på. Der er ikke nogen tvivl om, jeg ved lige præcis, hvor smerten er henne, når det kommer. For eksempel, når jeg er ude at køre, så kører jeg meget med puder, hvis der er længere ture. Min mand, han kører. Og hvis jeg glemmer puderne, eller hvis jeg kommer i en bil, der ryster for meget og kører en lang tur der, så føles det simpelthen som om, at mine hænder de kommer ind for tyregryd. At de bare koger. Det er meget apart. Det er nogle smerter, der er meget detaljeret, at du bare kan mærke lige præcis, hvad det er, hvordan det er. Også selvom jeg aldrig nogensinde har haft mine hænder nede på tyregryd, selvfølgelig, så har jeg en følelse af, at det er sådan, det må føles. Jeg kan have en følelse af, for eksempel, at der er nogen, der tager en skabel og kører heroppe af, for eksempel, eller hernede på munden af. Du kan mærke, om det er tandstikker, der kører igennem dig, om det er synåle, eller om det er store nåle, strikkepinde, alle mod forskellige ting. Det er meget detaljeret, hvor meget du kan mærke. Jeg tror, en af de værste ting, efter jeg har fået CPS, det er selvfølgelig smerterne. Smerterne, dem kan jeg abstrahere fra, når jeg bruger min hjerne. Fordi så glemmer den lidt, at jeg har ondt, hvis jeg overbelaster den. Men smerterne, dem vender man så også lidt til. Man ved, de er der, og man finder ud af, at det ikke er så farligt efterhånden, når man
man får dem så mange gange. Smerterne, de er konstant hele tiden, 24/7, hele året rundt. Nogle perioder værre end andre, især når jeg slapper af, så går det helt galt. Fordi der får hjernen en pause. Der tænker den ikke på så mange ting, så jeg skal gerne have det, jeg kalder hjernepause i løbet af en dag, hvor jeg simpelthen slapper af. Jeg kan ikke sove om dagen, på grund af, at der er simpelthen mange smerter. Og selvfølgelig med natsøvn, den er heller aldrig helt vildt god, men jeg synes egentlig, jeg får det til at fungere rimelig okay. Derudover en af de værste ting ved min CRPS, det er nok, at jeg har følelsen af lammelser, og jeg har lammelser. Når jeg sidder og slapper af, så nogle tidspunkter, der er det eneste, jeg kan mærke, det er faktisk min krop. Jeg kan ikke mærke min arm, og jeg kan ikke mærke min ben, og der er ikke nogen forbindelse ud til. Det lyder underligt, men det er virkelig en ulækker fornemmelse at have, at bare sidde der og ikke kunne. Du kan se på dine ben og dine arme, men der er bare ingen forbindelse. Og så hjernen, der sker ingenting. Det er der bare. Uden, Og det er en følelse, man også skal vende sig til at have, fordi de første mange gange blev jeg faktisk ret bange for den, fordi jeg var sådan til, jeg havde sådan lidt, nu bliver jeg lam, nu kan jeg ikke gå, nu kan jeg ikke bruge mine arme mere, det ene og det andet. Altså til sidst havde jeg sådan lidt, jamen hvad sker der lige med mig? Så det er noget, man skal vende sig til. I 2023 blev jeg afsluttet på CRPS Center Syd. Ikke fordi jeg blev kureret, for det kan man ikke, man kan ikke kurere CRPS. Men jeg blev simpelthen opgivet, fordi at, de kunne ikke gøre mere for mig. De havde forsøgt alt, hvad de havde i deres kur. Og mere til, skal jeg faktisk sige. Så de må simpelthen opgive og kunne hjælpe mig mere, end jeg havde blevet hjulpet på det tidspunkt. På en måde var det frustrerende, fordi at lige pludselig stod jeg alene i situationen. Hvad nu, hvis det blev værre? Men på den anden side, det kan ikke blive meget værre. Det sidder begge arme, begge ben. Men på den anden side, så blev jeg også fri, fordi at man bliver så låst fast i sygesystemet hele tiden. Så skulle du til den aftale med ergoterapeuten, så skulle du til den scanning. Altså det bruger så meget energi på at skal på sygehus til de scanninger og det ene og det andet, at det faktisk er lidt overskud, at man ikke skulle det. For mig tog det cirka 5 timer med flextrafik for at komme til Esbjerg tilbage igen en dag til en aftale. Så dem skulle man ikke have ret mange af, før at det gik helt galt. Altså, en af dem i ugen, så var alt energien brugt faktisk. I sommeren 2022, der fik jeg bevilget ridefys, hvilket jeg har været lidt nervøs for, fordi jeg har været meget bekymret for mine følelser i forhold til, hvis jeg så eller rørte en hest igen, altså på tæt hold. Da jeg har haft så meget tilknytning til heste i mit hele barne- og ungdomsliv, så skræmmede det mig faktisk lidt, hvordan mine følelser ville være. Så jeg fik snakket med fysioterapeuten, og hun syntes selvfølgelig bare, at jeg skulle starte så hurtigt som muligt for at få det afklaret, i stedet for at gå rundt og tænke på, hvordan og hvorledes det måske kunne være. Så jeg kom rimelig hurtigt ind, og man kan sige, at første gang, ja, det var overvældende, og jeg græd også lidt, men det gik faktisk rigtig fint. Og jeg accepterede også, at folk skulle trække mig, for det er også en part af fysioterapeut, at folk skal trække en. Og bare det, at en skal trække en, det er faktisk et kæmpe over. Altså, ja, når man er vant til at ride stævner det ene og det andet, så er det sådan lidt, ja, nu bliver man trukket af en person. Men det er faktisk gået rigtig godt, og det fik mig faktisk til at genvinde lidt selvtillid og lidt livskvalitet, som man ellers ikke. Det er ikke meget livskvalitet, man ellers har, når man bare er så meget fokuseret på sin sygdom og smerter, og kan ikke komme nogen steder. Du sidder hjemme der i hjem hele tiden. Så det blev jeg faktisk rigtig glad for. Jeg går stadigvæk til ridefysioterapeut, selvom jeg har min egen hest nu. I efteråret 2022, der fik jeg fat i en rideskole, der faktisk havde nogle, der havde et elevskolehold for voksne.
Jeg forklarede hende så med situationen med kørestol og det ene og det andet, og hun siger, at det ikke er noget problem, vi finder ud af det, vi skal nok hjælpe dig. Så for mig var det også der om at finde ud af, hvor meget kan jeg egentlig, og hvad kan jeg ikke. Og jeg fandt ret hurtigt ud af, at jeg havde en rigtig sød hest, jeg kunne køre rundt om med min elektriske kørestol for at strile den og ting og sager, så det gik rigtig fint. Jeg skulle selvfølgelig også stå op ved nogle ting, og det kunne jeg også sagtens uden problemer. Men man finder også ud af, at man kan gøre tingene på en anderledes måde, altså rens hove og sådan ting. Sadlen var svært. Det tog længe, inden jeg fandt teknikken til den. Men man gør tingene på anderledes måde og finder ud af, hvordan man kan gøre det. Jeg tror, en af mine største udfordringer, da jeg startede med at ride, var simpelthen mine ankler. Jo, jeg går, men jeg går ikke ret meget. Mine ankler er så svage, og det er det stadigvæk, at så snart jeg rider letridning, så kan det simpelthen knække rundt. Nogle gange kunne der gå en hel runde, inden den knækker rundt, andre gange en kvart runde, så knækker det rundt. Og det er så ubehageligt, når det knækker rundt. Og man skal sige, at det er ikke kun én af dem, der gør det. Det er faktisk begge, der gør det. Jeg går altid med en fodskinne på højre fod, for at støtte anklen, da den er så skæv. Så jeg begyndte simpelthen at ride med 2 fodskinner, altså en fodskinne på begge fødder, for at formindske, at det en skulle ride rundt. Og det hjalp også. Det kunne stadigvæk ride rundt, men det blev meget mindre. Men i det, at jeg fik startet op derude, så fandt jeg jo egentlig ud af, at jeg faktisk kunne flere ting, end jeg havde regnet med. Hvilket jeg blev rigtig glad for, fordi så begyndte jeg at kigge på, om der var måske en hest, jeg kunne få fat i. Den 21. juli fortalte jeg min mand, at vi lige skal op og kigge på en hest oppe i Viborg. Jeg forklarede ham også, at jeg regnede ikke med, at det var noget som helst, fordi at tit så kan der godt stå, at det er en rolig kronehest, eller hvad der nu står. Men tilfældet er tit noget helt andet. Men da jeg kom op og kiggede på ham, han var meget, meget rolig. Han er en tung type, men meget rolig, lidt doven i det. Og det var egentlig det eneste, jeg faldt for. Alt andet, det kunne egentlig lige meget på daværende tidspunkt. Jeg tænkte, han er en ung hest, så han var 4 år på det tidspunkt. Så resten skal jeg nok kunne lære ham, bare han har det gode hoved med ham. Så det var det, der betød mest for mig. Så ham købte jeg, og fik ham hjem og begyndte at ride på ham. Og så får jeg lidt hjælp til at kunne ride ham og til at få undervisning med. Og så har jo selvfølgelig været igennem en del ting nu her med både det ene og det andet og tredje og tiende, men sådan er det nogle gange med heste. Men nu føler jeg virkelig, at vi begynder at gøre fremskridt, så vi glæder os til at se, hvad der kommer til at ske. Og i foråret 24, der var jeg til paratest for at blive pararytter, hvilket var et meget hårdt test. Men meget spændende at se, hvordan det egentlig gør det hele. Det tester virkelig alting. Og det endte jo så med, at jeg kom ind, og hun siger, at det var meget svært at sætte i deres kasser, fordi jeg er, som jeg er. Og så fortalte jeg hende også, at det er ikke første gang, der er nogen, der siger det. Men jeg blev pararytter, og det godkendte mig som pararytter i grad 3. Hvilket jeg blev vildt lykkelig for, og jeg begyndte faktisk at græde. At der faktisk er nogle ting, der faktisk kan lykkes, det er bare så fedt. Når man er vant til at gå fra fuld karrierekvinde til at blive faktisk meget handicappet. Så når noget lykkes, så bliver man endnu mere glad nu.